Jamen, så kom de sidste frø hjem. Det er jo rigtig godt. Så er jeg i hvert fald klar, når det kommer til frø. Det vi så lige skulle snakke om her, det var de her basilikum. Og dem har jeg i sådan nogle fine breve her. Det her, det er basilikum kanel. Den har en kraftig smag, ud fra i hvert fald, hvad der står her. Jeg har aldrig prøvet de her basilikumplanter, så jeg ved det ikke. Men det er jo selvfølgelig det, vi finder ud af. Og planten trives godt sammen med tomater. Og det er jo en god ting, fordi når vi ligesom skal prøve at bruge det til at bekæmpe skadedyr med, eller beskytte mod skadedyr, så er det jo rigtig godt, at det kan trives sammen med de planter. Den næste, det er så den her basilikum lakris. Og det er jo også lidt interessant at prøve at lege lidt med den. De skriver på den her folder her, at den trives også godt med, hvad hedder det, tomater. Den skal så være inde i drivhus, den her. Så det er sådan lidt interessant. Så er der den sidste her. Og det er basilikum thai. Og på den der skriver de, at den beskytter mod fluer, myg og trips. Da de ikke kan fordrage den her basilikum. Så den vil jo også være fin at prøve at sætte. Så jeg tror, at jeg tager og sætter en af hver plante. En af hver basilikumplante i samme potte, som mine chiliplanter og tomatplanter så kommer til at stå i. Og så må vi se, om det kan holde de her skadedyr væk. Spændende. Så er der igen agurk. Og det er den frilandsagurk, som jo så bare skal stå ude. Det skulle være meget smagfulde agurker. Det skulle være en agurke fra 1864. Så lidt interessant og spændende. Så er der ananaskirsebær. Jeg elsker ananaskirsebær. Men de er bare det er svært at finde det rigtige tidspunkt at så dem på. De skriver på brevet her, at den sås inden februar og april og udplantes i drivhus eller på varmebeskyttede pladser i maj. Og det har jeg prøvet før. Jeg har prøvet én gang at få kirsebær ud af det. Men ellers så er det slået fejl alle de andre gange. Så nu prøver jeg altså igen. Og den her sort her, den skulle så være fra 1837. Så lidt interessant også. Så har vi flere gulerødder her. Gulerødder er jo rigtig godt at spise. Og især som hyggespise igennem vinteren. Så altid godt at have gulerødder. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der var specielt ved den her anden. Er det en gammel sort? Men jeg kan ikke huske, hvorfor jeg købte den egentlig. Det kan jeg ikke huske. Men ja, det kommer nok, når vi skal til at så dem. Så har jeg en peberfrugt her. Og det er en Sweet Asti Red. Og det er altså en udendørs italiensk peberfrugt. Så den sætter vi udenfor omkring drivhuset. Den skal så sås inden i februar og april. Og der kan høstes fra juli til oktober. I hvert fald ud fra, hvad der står på de her breve. Det er jo også sådan mange gange, når man køber frø. Så kan man ikke rigtig huske, for eksempel ligesom her. Nu tager jeg bare lige gulerødderne der. Så står der jo udtrykkeligt hvad og hvordan de tilbereder, hvad det smager godt sammen med osv. Når vi så først har sået det, så vender vi ikke tilbage til det her brev. Selvom vi gemmer det, må vi gå ikke ind og kigger på det. Planten får bare lov at stå.
Det er sådan lidt. Men sådan er der så meget. Så er der flere majs her. Og det er en tidlig, og det er en F1. Så det vil sige, at den her kan vi altså ikke lave frø på. Ja, det vil sige, det kan vi godt, så går den bare tilbage til moderplanten. Men vi skal have lavet frø af nogle af de majs, vi har. Så. Og så er der til sidst denne her. Det er en sinopsalat. Og det er første gang, jeg prøver den. Jeg har prøvet en sort af det her sinopsalat, og det smager faktisk fantastisk. Men nu vil jeg så prøve den her. Og jeg kan ikke huske hvorfor. Men det står nok et eller andet sted. Det er jo det her, der står forskellige ting på brevene og så på hjemmesiden, hvor man køber frøene. Men altså sinopsalater plejer altså også at være fantastisk. Så rigtig godt. Jeg er i hvert fald klar til at så nogle frø, så lad os bare hoppe videre til den næste. Så er der gået en uge, og jeg putter jo de der hvidløg i, fordi de jo så skulle spire. Og se, nu vil nogle af jer måske sige, ah, din klon, de spirer jo ikke. Jo, de gør. Se, nu er de kolde. Så nu lader vi dem stå og få varme. Og så begynder der at ske noget. Så vil de begynde at spire alle sammen. Hvis der skulle være en enkelt imellem, som ikke begynder at spire, så er det ikke fordi den ikke kan spire, så er det simpelthen fordi den ikke har fået kulde nok. De skal lige have det der kulde, før de begynder at spire. Så nu skal de bare stå ud. I kan se, at den her er faktisk begyndt at spire. Den har en lille spire der. Men nu lader vi dem stå her i varmen, få lidt varme, og så skal de nok komme i gang, ordentligt i gang. Jeg ved ikke, om der er flere, der er begyndt at spire. Det er der ikke. Men den der, den er i hvert fald. Det kan vi se, den skyder ud der. Så, nu får de lige lov at få noget varme i nogle dage her. Og er der ikke sket noget inden for en uge, så må man tage dem fra, som er begyndt at spire, og så sætte resten i køleskabet igen. De skal nok komme. Så, nok om det. Og så har jeg jo lavet et lille eksperiment her med mine spire, hvor jeg kun har haft dem i glasset, sådan noget som solsikkespire for eksempel. Det duer ikke i glas. De spire alt for langsomt. Hvidløgene, jo, de er begyndt at spire, men det går for langsomt. Og broccoli, jo, de spire også, men det går for langsomt. Så derfor så skal vi have lavet dem i bakker i stedet for, fordi så går det meget, meget hurtigt. Men det vil jeg lige tage op på et senere tidspunkt. Lad os hoppe videre til det næste. Og så har jeg faktisk en lidt sjov historie, jeg lige vil fortælle jer. Nu skal I bare høre. Jeg havde bestilt sådan en grindelorm startkultur. Og jeg skal bruge de her orm til foder til min fisk. De er købt i England, som jeg har gjort mange gange før. Jeg har handlet hos ham her rigtig mange gange, og det er rigtig god kvalitet, det han har. Se, nu er vi så bare i et lille problem, og det er, at England er jo ikke længere medlem af EU. Så derfor så fik jeg sådan et fint brev fra toldmyndighederne om, at de havde fundet de her animalske produkter, jeg havde købt og bestilt. Og det var blevet sendt videre til Fødevarestyrelsen, fordi nu er der en sundhedsfare. Og man kan jo bruge det her med folkesundheden til mange ting. Se, det de så planlægger her, det er at give mig en bøde, fordi jeg har importeret de skriver oven i købe, ulovlig indførsel af animalsk produkt anvendes eventuelt til politiet og kan straffes med bøde. Jeg har så skrevet til Fødevarestyrelsen, fordi jeg har det lidt svært med at forstå, at fordi England melder sig ud af EU, så bliver de her grindelorm lige pludselig livsfarlige for det enkelte menneske.
Det kan jeg slet ikke, fordi jeg kan bestille de selv samme orm i Tyskland, Sverige. Jeg kan sågar fremavle dem ude i vores egen natur. Hvad jeg også viser jer på et senere tidspunkt, hvordan man fremavler de her. Jeg ser så bare, at det er mere sikkert at bestille en startkultur, som vi har her. Fordi der er ikke jordbakterier. Det vil der være, hvis jeg laver modne i naturen og skal have dem ind, så skal de igennem en proces, før jeg kan begynde at bruge dem som foder. Her vil jeg kunne bruge dem stort set med sammen. Jeg har så skrevet til Fødevarestyrelsen om det her, og jeg har skrevet, at jeg har lige lovligt svært ved at forstå, hvordan de her orm skulle blive farligere, fordi England melder sig ud af EU. Og hvorfor vi ikke følger dansk lovgivning, om det er EU's lovgivning, der gælder i Danmark udelukkende. Altså at vi ikke selv har nogen lovgivning. Og selvfølgelig spørger jeg ind til, hvordan de kan blive farlige ved, at England melder sig ud. Og sjovt nok, så har jeg ikke fået noget svar fra Fødevarestyrelsen overhovedet. Men det er EU's forordninger, de henviser til. Og det må jeg så også være inde og læse, og der kan jeg se, at den gælder først, når man bestiller for over 2 kilo til personlig privat brug, at det går hen og bliver et problem. Og hvad er der i sådan en bakke som den her? Jeg vil tro, der er en 4 gram eller sådan noget. Det er ingenting. Men her har man altså en mulighed for at kan lave nogle penge ved at give folk bøder for noget, som jo i virkeligheden slet ikke er hverken farlig for naturen, farlig for miljøet eller for folkesundheden. Fordi det er en orm, vi i forvejen har i vores natur. Så den holder altså ikke. Nu må vi se, hvad der sker. Der vil gå 30 dage ud fra, hvad de skriver her. Og så må vi se, om jeg får en bøde, og hvor meget den er på. Jeg skal nok holde jer orienteret. Skal vi sige, at jeg slutter videoen her. Og så må I have en fantastisk uge. Pas godt på jer selv og hinanden. Så ses vi snart igen.